Jeg skal lave eller crossbar challenge i dag. Yes. Og min kameramand Martin han er med. Så det er 1-on-1, og vi får 10 skud hver. Så jeg håber, vi har held med os. Så den her video. Tillykke til dig, Martin. Han fik 3 point, jeg fik 2 point. Det var ren held. Husk at følge mig på Instagram, Snapchat. Linken i description. Linken nede i kommentaren.